Sofie har altid haft et normalt barndomsliv, lige indtil hun fyldte 13 år. Sofie så billeder af alt for tynde modeller og blev påvirket af de sociale medier og omverdenen. Hvorefter hun udviklede en spiseforstyrrelse og fik et andet syn på det gode liv. Sofie holdt op med at spise helt. Derfor tog hendes forældre den beslutning, at hun skulle indlægges på psykiatrisk afdeling i håb om, at det kunne redde hende. Så har du 5 minutter. Og det er i gang. Kom, Sofie. Du skal kæmpe imod spiseforstyrrelsen. Den skal ikke have lov at styre dit liv. Kom, Sofie. Start med at tage hånden op på bordet. Tag den op til glasset. Det er derfra, når jeg står op om morgenen til at gå i seng om aftenen. Jeg siger jo, at jeg skal være mindre, jeg ikke skal tage imod behandling, og jeg nok selv skal styre det. Jeg kan godt se, at du har det svært. Og jeg ved, at du kæmper. Og det er en hård modstand, du er op imod. Der er gået 2 minutter. Men jeg hjælper dig. Jeg ved ikke helt, om kom, Sofie. Man kan sige, at jeg vil være rask, fordi at jeg har stadig noget i mit hoved, som siger, hvad jeg skal og hvad jeg ikke skal. Sygeplejerskerne kunne ikke længere forsvare, at Sofie ikke spiste noget, så derfor var de nødt til at bruge andre metoder. Vi giver dig det mad, du skal have mod din vilje, ikke? Og nu, når du ikke vil være med til det selv. Og derfor skal du op på sengen, og vi lægger et mavebælte, ligesom vi har gjort før. Og også nogle fodremme.
Ikke? Ligger sådan nu? Og jeg holder lige fast med en sådan, vi har lagt sig. Ja. Den skal ligge rigtigt, ikke? Slip mit hoved! Det vil jeg også gerne, hvis du lægger på skidt. Det kan jeg jo ikke! Men så bliver jeg også nødt til at holde fast i dit hoved. Nej! Desværre gør jeg, fordi det bliver farligt. Så, se, du ligger jo ikke stille. Nej, mit hoved! Mit hoved! Ej, nu holdt jeg ikke dit hoved, og så lå du slet ikke stille. Ja. Efter 3 uger blev Sofie udskrevet og fik lov at komme hjem til sin familie. Sofie opnåede sin ideelle krop, men opdagede, at det ikke var det gode liv for hende. Der blev lagt et kæmpe pres på hendes skuldre, og til sidst blev det hele for meget.